Podcast til at lære dansk. Tema: Rejse til Danmark. Hej og hjertelig velkommen til vores podcast for dansk studerende. Hej også fra mig. Jeg hedder Sofie, 37 år og lidt træt. Det er stadig meget tidligt til vores podcastoptagelse. Og jeg er Mikkel, frisk som altid. Vi arbejder begge på en sprogskole her i Danmark. Dejligt, at du ikke er træt, Mikkel. Du har ret. Vi arbejder begge som lærere på en sprogskole. Vi kender udfordringerne ved at lære et nyt sprog og en ny kultur. Vi mødte hinanden på skolen og opdagede hurtigt, at vi elsker at snakke sammen. Derfor findes denne podcast nu. Vi vil vise jer lette, ægte samtaler. I dag har vi forberedt noget særligt. Vi spiller en lille historie. Vi er en familie, der rejser til Danmark. Trin for trin øver vi typiske situationer. I kan lytte, tale med og lære nye ord. Lyder det godt? Skriv senere og fortæl, om det hjælper jer. Super, så begynder vi. Hjemme, pakke kufferter. Jeg forestiller mig, at jeg er moren. Hvad hedder du, far? Jeg hedder Thomas, den afslappede far. Og du? Jeg er Anna, den organiserede mor. Vores børn sover allerede. Perfekt. Så pakker vi kufferterne nu. Thomas, har du tjeklisten? Næsten glemt. Her er den. Pas, billetter, tøj, oplader. Meget godt. Jeg lægger 3 t-shirts per person. Er det nok? Til en uge. Måske en skjorte ekstra, hvis vi spiser fint. God idé. Og strømper. Sidste gang pakkede du for få. Sandt, det var pinligt. Denne gang tager jeg dig 8 par. Fint. Har du tandbørsterne? Ja, 4 styk, farvemærket, så ingen bytter. Tak. Hvor er rejseadapterne? I teknikposen. Powerbank ligger også der. Super organiseret, far. Jeg lærer af dig, Anna. Haha. Husk børnenes medicin. Har jeg allerede. Febertermometer også. Perfekt. Næsten glemt vores datters yndlingsbamse. Her er bjørnen, ellers bliver der tårer i flyet. Præcis. Hvad med snacks til turen? Jeg pakker mørslibar og æbler. Godt. Mindre sukker, mere energi. Tjek. Kufferterne er næsten fulde. Hvor tunge må de være? 20 kilo per styk. Vi vejer senere. Har du tjekket vejret i København? Ja, næste uge der bliver solrig, men kølig. Så pakker jeg også en let jakke. God beslutning. Glem ikke paraplyer. Rigtigt, de små foldemodeller passer stadig i. Og solcreme, hvis vi går udenfor. Noteret. Alt i orden. Jeg glæder mig allerede til Danmark. Jeg også, men jeg er lidt nervøs alligevel. Det er normalt. Rejser er spændende. Kære lyttere, hvordan føler I jer før en rejse? I kan sende os jeres tips. Så, Thomas, jeg tror, vi er færdige. Så kan vi sove tidligt. Flyet er i morgen kl. 8. God idé. Jeg sætter vækkeuret til 5. Perfekt. Kære familie, godnat. Godnat, og til jer, kære lyttere. På gensyn i lufthavnskapitlet. I lufthavnen. Indtjekning og sikkerhed. Godmorgen, Anna. Klokken er kun 6, men lufthavnen er allerede fuld. Godmorgen, Thomas. Børnene er stadig trætte, men de glæder sig. Ja, jeg har lige ladet dem sidde på kufferterne. Det er behageligt. Godt. Første mål. Skranke A18 til indtjekning. Jeg har billetterne på telefonen. Håber batteriet holder. For en sikkerheds skyld har jeg printet kopier med. Papir er nogle gange bedre. Rigtigt. Okay, vi stiller os i kø. Køen er lang. Højtalerne lyder højt. Fly XY til København skranke A18. Passer. Nu er det vores tur. Jeg smiler til damen og siger, godmorgen. Hun svarer venligt. Jeg rækker vores pas. Børnene vinker. Har I bagage at tjekke ind? Spørger hun. Jeg siger, ja, 2 kufferter.
Jeg sætter den første kuffert på vægten. 14 kilo, alt godt. Den anden viser 22 kilo. Uha, 2 kilo for meget. Damen smiler. Ingen problem, tag noget ud. Jeg åbner hurtigt kufferten. Foran alle pinligt. Jeg tager de tunge sko op og putter dem i rygsækken. Nu viser vægten præcis 20 kilo. Puha, kleint. Damen sætter etiketter på kufferterne og giver boardingkortene. Vinduesplads til børnene. Super, siger jeg begejstret. Børnene jubler kort, så gaber de igen. Damen ønsker os en god tur. Vi siger tak og går videre. Næste trin, sikkerhedskontrol. Jeg er altid lidt nervøs. Jeg også. Men bare forbliv rolig. Det hele er rutine. Køen bevæger sig langsomt. Jeg forklarer børnene reglerne. Ingen væsker over 100 ml, bælte af, laptop separat. De nikker tappert. Vores søn spørger, hvorfor må flasker ikke med? Jeg svarer stille, sikkerhed min skat. Regler hjælper os alle. Nu er det vores tur. Jeg lægger mobil, ur og bælte i bakken. Børnene lægger deres små rygsække til. Alt pænt. Jeg går gennem scanneren. Den bipper ikke dejligt. Hos mig bipper den selvfølgelig. Betjenten beder mig til siden. Jeg ser dit ansigt. Du ruller med øjnene, men forbliver venlig. Han mærker lommerne. Jeg havde glemt småmønter. Efter 10 sekunder er alt ok. Vi må gå videre. Jeg trækker vejret dybt. Nu har vi tid til en kaffe. God idé. Men først finder vi vores gate. B12, ikke? Ja, på skærmen står boarding om 45 minutter. Perfekt. Det rækker til kaffe og måske en lille bolle. Vi sætter os ved et bord. Børnene får kakao. Jeg bestiller på engelsk, men øver dansk med servitricen. 2 kaffe, tak. Servitricen svarer mælk og sukker. Jeg siger ja, begge dele. Det er allerede lidt sprogtræning før flyet. Sandt. Kære lyttere, brug hver chance for at tale dansk, uanset hvor. Skriv til os, hvilke sætninger I brugte i lufthavnen. Så kaffen er drukket. Vi må snart gå mod gaten. Børnene samler de sidste servietter som legetøjspenge. Sjovt. Vi tager rygsækken, tjekker pas igen. Alt der. Afsted gennem den lange gang til B12. Jeg ser allerede mange mennesker vente. Boarding starter snart. Vi stiller os bagest. Jeg trækker vejret dybt igen. Spændingen stiger. Snart sidder vi i flyet mod Danmark. Jeg glæder mig, men jeg har altid lidt sommerfugle i maven. Det hører med. Rejser uden kriller ville være kedelige. Helt enig. 10 minutter endnu, så åbner døren. Vores familie er klar. Næste stop, himlen over Europa. Og for jer, kære lyttere, kommer snart kapitlet i flyet. Bliv hængende. I flyet, flyveturen til Danmark. Vi sidder endelig på vores pladser. Række 22, vindue og midte. Børnene får vinduespladserne. De klistrer straks til ruden. Jeg lægger håndbagagen i rummet. Rygsækken passer lige. Sikkerhedsbæltet klikker. Jeg føler mig straks lidt roligere. Højtalerne starter. Først engelsk, så dansk. Spænd sikkerhedsbæltet. Jeg viser børnene, hvordan man åbner og lukker bæltet. Vores søn øver 2 gange og griner. Nu er han ekspert. Stewarden kommer forbi. Godmorgen, alt i orden? Spørger hun venligt. Jeg svarer på dansk. Ja tak, børnene vil måske have juice senere. Hun nikker. Intet problem. Jeg kommer lige efter start. Motorerne bliver højere. Jeg mærker vibrationerne. Jeg tager din hånd. Et kort øjebliks frygt, så ren forventning. Flyet ruller mod startbanen. Lysene udenfor virker bittesmå. Vores søn hvisker, vi kører hurtigt. Han mener rulningen. Pludselig acceleration. Ryglænet presser. Vi letter. Husene bliver til små terninger. Skyerne ligger som vat under os. Jeg elsker dette øjeblik hver gang. Vægtløs og alligevel tryg. Børnene stiger stille. Deres første store flyvning. Et ægte eventyr. Efter 10 minutter lyder signalet. Bæltet må løsnes. Jeg bliver alligevel spændt. Det ryster lidt endnu. Piloten siger turbulens.
Intet slemt, kun let bevægelse. Jeg forklarer børnene. Det er som en vej med små bakker. De griner. Billedet forstår de. Nu kommer stewarden igen. Drikke og snacks? 2 appelsinjuicer og vand, tak. Til mig en kaffe. Og til mig te uden sukker, tilføjer jeg. Hun giver os små saltkringler til. Praktisk og lækkert. Jeg åbner pakken. Krummer overalt, typisk. Vores sidemand til venstre smiler. En ung mand med rygsæk. Jeg siger venligt. Hej, skal du også til København? Helt enkelt. Han svarer på dansk. Ja, jeg læser matematik der. Jeg bliver overrasket. Åh, spændende. Held og lykke. Han spørger, er I på ferie? Jeg forklarer kort vores familietur. Han ønsker børnene god fornøjelse med at opdage meget venligt. Kære lyttere, sådan opstår små samtaler. Brug dem til øvelse. Absolut. Selv et kort hej hjælper jer til at tale tryggere. Piloten melder, vi flyver over Østersøen 10.000 meter oppe. Jeg kigger ud af vinduet. Små øer skinner i solen. Jeg beskriver langsomt for børnene, hvad de ser. Ord for ord. De gentager ø, vand, sky. Et lille læringsspil. Dengang jeg fløj til Danmark første gang, var jeg meget nervøs. Jeg kunne næsten ikke dansk. I flyet holdt jeg et lille parlør. Jeg ville forstå hvert skilt og hver melding. Efter landingen følte jeg mig som en opdagelsesrejsende. Det husker jeg nu, hvor jeg rejser med jer. Jeg vil, at I mærker, man vokser med hvert skridt. Jeg lytter og smiler. Din historie motiverer. Jeg fortæller min. Min første flyvning varede kun en time. Alligevel var jeg bange. Jeg sad mellem 2 fremmede og kunne knap bevæge mig. En ældre dame ved siden af talte venligt. Hun forklarede hver del af turen. Til sidst var jeg trist, da vi landede. Siden tænker jeg, mennesker gør rejser lettere. Det er sandt. Den unge sidemand lytter med og nikker. Lyset i gangen dæmpes. Sovetid for mange passagerer. Vores datter lægger hovedet på mit knæ. Jeg lægger tæppe over hende. Jeg læser stille i bladet ombord. Artikel om danske slotte. Jeg skriver noter. Tivoli, rundetårn, smørbrød. Vores to-do-liste. Pludselig et ryg, let turbulens. Jeg holder fast i armlænet. Piloten beroliger straks. Lille luftlomme, snart roligt igen. Efter 2 minutter flyver vi jævnt videre. Alt godt. Jeg føler træthed. Men forventningen holder mig vågen. Jeg lukker kort øjnene. Drømmer om Nyhavn. Kære lyttere, brug tiden i flyet. Lær ord, planlæg dagen, hvil jer. Skriv til os, hvilke tips, der hjælper jer på lange flyvninger. Piloten siger, vi begynder nedstigningen. Spænd venligst bæltet. Jeg spænder alle og strammer datterens bælte. Skyerne over Danmark virker grå, men rolige. Spændingen stiger. Snart lander vi på dansk jord. Et blidt bump, så ruller vi til standpladsen. Applaus i flyet. Mange passagerer klapper kort. Jeg vender mig til børnene. Velkommen til Danmark. De stråler, selvom de er trætte. Jeg føler lettelse og nysgerrighed på de næste skridt. Næste kapitel begynder straks. Ankomst, bagage, hotel. Bliv hos os. Ankomst i Danmark fra lufthavn til hotel. Vi rejser os, gangen er fri. Endelig må vi forlade flyet. Børnene hopper af spænding. Jeg holder deres hænder, så ingen løber. Vi går gennem flyet direkte til terminalen. Mange skilte, udrejse, bagage, toiletter. Jeg læser højt. Paskontrol, lige ud. Så lærer børnene ordet. Området virker moderne og lyst. En betjent vinker os venligt hen. Jeg rækker passene. Han spørger bare, ferie? Jeg nikker, ja, en uge. Han stempler har hvert pas. Zap, zap, zap. Det tager 20 sekunder. Jeg ånder ud. Første hurdle klaret. Vejen til bagagebåndet er kort. Bånd 6 lyser København blåt.
Kufferterne kører allerede rundt. Vores store røde kuffert kommer først. Perfekt timing. Den anden lader vente på sig. Jeg bruger pausen til en lille tale. Kære børn, kig altid på nummeret på båndet. Og tjek navneskiltet, ellers tager man den forkerte kuffert. Datteren nikker alvorligt. Så dukker den blå kuffert op. Nu er vi komplette. Jeg løfter kufferterne ned og sætter dem på vognen. Næste skridt. Udgang. Der hænger skilte til taxi, bus, tog. Jeg foreslår metroen, billig og hurtig. Den kører hver 10. minut. God idé. Vi køber billetter i automaten. Dansk og engelsk kan vælges. Jeg vælger zone 3, 4 billetter. Børn rejser gratis. Betaling med kort virker straks. Billetterne kommer ud for neden. Færdig. Vi følger metrosymbolet 2 etager ned. Toget står allerede klar. Inde er det rent. Store vinduer, mange ledige pladser. Vi sætter os sammen. Næste stop, Nørreport, siger jeg. Børnene gentager ordet og øver udtale. Ud af vinduet ser vi grå skyer, men også farverig graffiti. Efter 20 minutter stiger vi af på Kongens Nytorv. Mange mennesker, høje bygninger. Jeg peger på Rundetårn. Der vil vi op i morgen. Nu mangler vi bussen til hotellet. Linje 5C mod Husum Tor. Stoppestedet ligger lige foran stationen. Flot skiltet. Bussen kommer, dørene suser. Vi stiger ind og stiller kufferterne i midten. Efter 3 stop siger højttaleren vores vejnavn. Hurtigt ud. Hotellet ligger lige om hjørnet. Et lille murstenshus med glasfacade. I lobbyen dufter der af frisk kaffe. Venlig musik i baggrunden. Receptionisten siger, velkommen. Har I en reservation? Jeg svarer ja på navnet Hansen. Hun taster kort, smiler. Værelse 204, anden sal, elevator til venstre. Jeg underskriver formularen. Hun forklarer. Morgenmad fra 7. Wi-Fi gratis. Kode CPH240. Børnene får små bykort som gave. Sød idé. Vi tager elevatoren op. Gangen dufter af frisk maling. Værelse 204 åbner sig. 2 senge, en sovesofa, stort skab, bad med bruser. Jeg åbner vinduet. Lette bylyde, men behagelige. Jeg ser med det samme, hvor pæne gaderne er. Næsten intet skrald. Mange cykler overalt. Bilisterne venter virkelig, når fodgængere går. Det giver mig ro og tryghed. Helt enig. København er store, men ofte afslappede. Jeg kan lide, at mange sprog lyder. Man hører dansk, engelsk, spansk. Det gør byen åben. For elever er det perfekt, for man må lave fejl og bliver alligevel forstået. Børnene hopper på sengene. Jeg griner, men siger, vær forsigtige, vi vil ikke have ballade. Jeg åbner kufferten og lægger tøj i skabet. Orden hjælper en til at føle sig hjemme. Jeg hænger jakkerne op og lægger tandbørsterne på badeværelset. Derefter sætter jeg mig og noterer. Check-in var nem, metroen var punktlig, folk var hjælpsomme. Kære lyttere, vores tip, print hotelbekræftelsen. Så går indtjekningen hurtigere. Og lær ord som reception, elevator, morgenmadsrum. Meget nyttigt. Jeg strækker mig. Jeg kunne bruge et brusebad, siger jeg ærligt. God idé. Bagefter finder vi en snack i nærheden. Måske en pølsevogn eller smørbrød. Jeg er med. Men først 5 minutter med benene oppe. Rejsen var lang. Jeg sætter mig ved vinduet, ser gule busser køre forbi. Føles allerede som eventyr. Jeg spørger børnene, hvad kan I bedst lide indtil nu? De råber, Rundetårn, selvom de kun har set det. Jeg griner. Fantasi er stærk. I morgen går vi derhen. Lovet. Dermed slutter kapitlet Ankomst. Snart tager vi ud i byen. Glæd jer. Udforske byen. Madseværdigheder og første indtryk. Godmorgen, familie. Sovet godt. Ja, tak. Bruseren gjorde underværker. Klar til eventyr. Helt sikkert.
Første punkt. Morgenmad på hotellet. Jeg ser boller, ost, frugt. Jeg tager en fuldkornsbolle med marmelade. Børnene vælger cornflakes. Jeg siger til servitrisen, kunne vi få 2 kogte æg, tak? Hun nikker venligt. Mens vi spiser, planlægger vi dagen. Rundetårn, Nationalmuseet, derefter frokost. Lyder godt. Vi går til Rådhuspladsen. 10 minutters gang. Luften er frisk, en let vind. Mange mennesker cykler. På pladsen køber vi billetter til Rundetårn. 4 kroner per voksen. Kasseren siger langsomt. Elevatoren kører hvert 5. minut. Helt tydeligt. Vi stiger ind. Ørerne popper, det går hurtigt op. Øverst viser et stort kort, hvilke bygninger vi ser. Jeg forklarer børnene Christiansborg, Øresund, Hovedbanegården. Jeg holder et længere oplæg. Se, København er meget grøn. Parker er overalt. Det gør byen levende. Også for allergikere er frisk luft vigtig. Jeg synes, storbyer behøver træer, ellers så føler mennesker sig ikke godt. Jeg tilføjer, og vand. Kanalerne giver København en rolig stemning. Vi kan tage en bådtur i morgen. Efter en halv time kører vi ned. Næste stop, Nationalmuseet. Vi tager metroen. Jeg køber 4 enkeltbilletter hos chaufføren. Kort og klart. 4 gange, tak. Chaufføren siger, 2 voksne, 2 børn, 60 kroner. Jeg betaler kontaktløst. Ved stoppet Christiansborg Slot stiger vi af. Foran os står det store slot. Meget imponerende. Vi går først ind i Nationalmuseets vikingsal. Børnene måber over det store langskib. Jeg hvisker, ikke røre, kun kigge. De nikker pænt. Efter museet knurrer maven. Tid til frokost. Jeg foreslår en rød pølse, en berømt dansk snack. Vi finder en pølsevogn med rødt skilt. Sælgeren spørger, med ristede løg? Jeg svarer, ja tak, med løg. 2 portioner, en mild til børnene. Vi sætter os på en bænk. Sennepen drypper, smager stærkt og sødt. Jeg spørger børnene. Lækkert? De råber. Ja, og griner. Mens vi spiser, betragter jeg folk. Turister, forretningsfolk, gademusikanter. En musiker spiller harmonika. Melodien lyder glad. Jeg giver ham 10 kroner. Han takker og siger, hav en god dag. Godt eksempel på høflige ord. Nu vil børnene have souvenirs. Vi går ind i en lille butik. Sælgeren viser magneter, krus, postkort. Jeg siger, vi køber en magnet med den lille havfrue. Datteren finder en plysviking. Sød, men dyr. Jeg forhandler venligt, er der rabat? Sælgeren griner, ikke i dag. Så lader vi den blive. I stedet køber vi postkort. Hvert koster 1 krone. Børnene skriver hilsner til mormor. Jeg forklarer frimærkeautomaten udenfor. Bare mønter i, mærket kommer ud. Vi klistrer mærkerne på og smider kortene i den røde postkasse. Videre til Amalienborg. Vi går ad den brede gågade strøget. Jeg fortæller en længere historie. Da jeg var her første gang, følte jeg historien overalt. Slottet er et symbol på kongehuset og hele nationen. Jeg stod der og tænkte på gamle parader og store fester. Denne blanding af følelser gør stedet stærkt. Jeg lytter og siger, ja, steder fortæller historier. Når vi lytter, lærer vi mere end fra bøger. Vi tager fotos. Solen bryder gennem skyer. Perfekt lys. Bagefter går vi til Christiansborg. Lang kø, så reserverer vi online-billetter til i morgen. Godt planlagt. Nu trænger vi til kaffe og kage. Vi finder en café med terrasse. Jeg bestiller en cappuccino og et stykke æblekage, tak. Til mig urtede og ostekage, siger jeg. Betjeningen kommer hurtigt. Ostekagen ser cremet ud. Jeg smager og siger, wow, så let og frisk. Du prøver også. Jeg nikker begejstret. Jeg spørger betjeningen ikke om opskriften. Hun griner. Familiehemmelighed. Udenfor kører en gammel cykel forbi, knirker charmerende. Jeg noterer lyden i min rejsedagbog. Kære lyttere, når I er i en café, øv simple sætninger. Må jeg betale? Behold resten.
Meget lækkert. Skriv til os, hvilken dansk mad I gerne vil prøve. Det bliver sen eftermiddag. Børnene bliver trætte. Tid til at tage tilbage til hotellet. Vi tager metrolinje M3 til Trianglen. 4 stationer. I toget læser en kvinde højt af en børnebog. Vores datter lytter fascineret. Jeg hvisker, måske besøger vi et bibliotek i morgen. God idé. Ankommet til hotellet står vi af, køber vand i kiosken. Sælgeren hilser, tørstig hava, typisk københavnsk humor. Jeg griner. Meget? 2 store flasker, tak. På værelset smider vi jakkerne, fødderne op, alle sukker tilfredse. Jeg opsummerer dagen. Rundetårn, Nationalmuseet, Rød Pølse, Amalienborg, Café. En fyldt dag. Jeg er enig, og ingen store problemer, bare meget gå. Børnene falder næsten i søvn. Vi planlægger stille næste dag. Christiansborg, Zoo, kanalrundfart. Jeg er spændt på, hvad vi ellers opdager. København har mange sider. Helt sikkert. Kære lyttere, bliv på kanalen. Snart kommer vores konklusion og tips. Konklusion og farvel, sammenfatning og afslutning. Anna, jeg synes, det var et dejligt sidste indtryk af dagen. Det synes jeg også. Thomas, Skal jeg opsummere det hele kort? meget gerne, så får lytterne et klart overblik. Her kommer dagens oversigt. I morges startede vi på hotellet med en enkel, men lækker morgenmad. Derefter gik vi til Rådhuspladsen og tog hurtigt elevatoren op i Rundetårn. Deroppe beundrede vi hele byen og lærte nye ord som park, kanal og tårn. Senere tog vi metroen til Nationalmuseet. Vi så vikingskibet og viste børnene, at kunst og historie kan være spændende. Med rumlende maver gik vi så til en pølsevogn. Der øvede vi korte bestillinger, lærte sætningen med ristet løg eller ej. Vi nød klassisk dansk fast food. Derefter købte vi souvenirs, sammenlignede priser og skrev postkort til familien. Videre vandrede vi af Strøget, stod andægtige foran Amalienborg og mærkede Københavns historie. På caféen fik vi æble- og ostekage, øvede sætninger som behold resten og meget lækkert. Sidst på eftermiddagen bragte metroen os tilbage til hotellet, hvor vi trætte, men glade faldt på sengen. Dagens vigtigste læringer var daglig høflighed, simple bestillinger og at købe billetter. Vi lærte også at forstå vejbeskrivelser og være åbne for små samtaler. Hvis I øver disse små skridt, bliver jeres rejse lettere og jeres sprog tryggere. Husk, fejl er normale. Vigtigst er, at I taler modigt videre. Tak, Thomas. Det var klart og hjælpsomt. Jeg er stolt af alt, vi har oplevet og lært. Det er jeg også. Jeg er glad for, at vi kunne dele alt med lytterne. Kære lyttere, det var virkelig dejligt at have jer med i dag. Jeres interesse motiverer os hver gang. Hvis I har spørgsmål eller egne tips, så skriv gerne. Vi læser alt og tager jeres idéer med i kommende samtaler. Jeg kunne især lide, hvor livlig byen lyder og dufter. Mit højdepunkt var udsigten fra tårnet. Helt betagende. Og den røde pølse, den smag glemmer jeg ikke. Haha, sandt. Mad forbinder altid. Så, det er vist tid til at sige godnat. Eller goddag, alt efter hvornår I lytter. Vi takker jer varmt for at lytte og blive hængende. Dejligt, at I har øvet dansk med os. Jeg glæder mig allerede til vores næste samtale. Indtil da, vær nysgerrige, vær modige og bliv på sprogrejsen. Farvel og pas godt på jer. Vi høres ved og på gensyn.